Hvad var det, du lavede der, skat? Laks og spejlæg. Nej, du lagde noget over til mig. Bacon. Ej, hvor er det sød. Det kan du godt lide. Ja, jeg kan godt lide bacon. Og hvad er det, du laver der? Laks og spejlæg og bacon? Ja. Er det sådan lidt surf and turf? Ja, det er et nyt koncept. Nyt koncept. Ja, fordi det er en afvigelse fra, hvad du plejer at tage. Ja, det er jo ikke altid, at du får det her. Kan du ikke få det skinke og ost og syltede agurker? Det skal jeg bagefter. Det skal du bagefter. Jamen, godmorgen. Godmorgen. Jeg nåede også at blive helt nervøs. Ja. Det behøver så ikke at være. Nej. Du er ikke gået helt væk fra. Nej. Det skal jo tage. Skal have noget at køre på. Ja. Nå, så er vi rigtig klar. Ja, og jeg føler mig som en voksen baby i flyverdragt. Jeg kan heller ikke tage den på selv. Nej. Men Så er det godt, du har mig. ja, det er det godt. Det lød faktisk lidt skummelt. Vi har ændret lidt på ruten i forhold til den, vi havde planlagt hjemmefra. Ja, vi kører lidt mere ind i landet, fordi så ser det ud som om, vi slipper for regn lidt tidligere. Ja. Den rute, vi havde planlagt, den vi havde tænkt. Tæt over ved Sverige, og det vil sige, der var vi kommet til at køre i regn det meste af dagen, og det giver vi jo sådan set ikke. Nej. Så står der også heldigvis frit for bare at lave en anden rute. Det er jo det. Og men hvis vi kan det, og så er det jo bare det, vi gør. Ja. Ja, nu vil vi lige køre ned og tanke, og så vil vi Så siger vi ses derude. Vi ses derude. Og så glemte vi lige at fortælle, hvor vi faktisk skal hen. Vi skal til Kirkenær. Der ligger et stort hotel, vi tror jeg nok, vi skal bo på. Ja. Vi ses derude. Vi ses derude, ja.
Filmer du mig nu? Ja. Nej, du har tøj på. Ja. Så har vi lige spist frokost. Sandwicher. Og nu ser det da ud til, at det bliver godt vejr. Ja. De første 120 km har været i sådan lidt småregn og sådan noget der. Småregn har det ikke været hele tiden, skal. Nogle gange har det også været ret hæftig regn. Men det er jo lige meget. Men jeg har ikke haft regndragt på. Nej. Og jeg er fuldstændig tør. Ja, og jeg har taget regndragten af. Så det var godt. Ja. Så er vi halvvejs, tror jeg faktisk. Og det tog lige 2 timer. Ja. Det er en hurtig vej. Det er en fin Hovedvej 3, tror jeg den hedder. Ja. Og hvis vi nu havde taget den vej, vi egentlig oprindeligt havde besluttet, som ligger længere over mod grænsen til Sverige, så har vi kørt i regn endnu. Ja, det har vi faktisk hele dagen. Hele turen den ene næsten. Så. Det er bare så fint, som det kan være. Hvor triller vi videre? Så triller vi videre, ja. Så får du lige pudset brillerne. Ja, om kaffetid. Og istid. Det er jo ikke fordi det er varmt, men vi trængte lige til en is. Ja. Så det er bare dejligt. Hvad mangler vi? Vi er næsten derhen, hvor vi kun mangler en times kørsel tilbage, så er vi på hotellet. Ja, så kommer vi jo noget tidligere, end vi havde regnet med. Ja, men det er jo fordi, det er sådan nogle hurtigveje. Det gør det ikke noget. I Norge, det er ret usædvanligt, vil jeg sige. Ja, det er ikke dem, de har flest af. Nej. Men det har ellers været en rigtig fin køretur. Ja, det har det. Der har ikke været noget. Trafikken har været fin, og et par får, der sprang ud på vejen her og der. Sådan lidt. Det er jo, hvad man kan forvente, når man kører i Norge. Ja. Men ikke lige på de store veje, vel? Det er ikke det, vi er mest vant til, at det er ude på de små, der er vi vant til det. Ja. En god kaffepause, skat. God kaffe. Tak.
Så er vi nået frem til Skaslin Gæstgiveri. Og fik besked på, at vi bare kunne holde lige her foran døren. Så noget kan vi jo godt lide. Det synes vi er lidt hyggeligt. Så langt, så godt. Ja, så nu er vi simpelthen frem. Ja. Det er jo så bagsiden, eller hvad kan man sige? Det er haven. Det er haven. Vi sidder lige ude i haven og får en kop kaffe. Ja. Fordi vores værelse er lige knap klar. Lige knap klar, selvom der står det klar til kl. 14. Fra kl. 14, ja. Men det er fint nok, så får vi lige en kop kaffe og lander. Vi er tidligt på den, vi er her. Hvad er klokken? Skat, 3:30? Den er 3:30, ja. Ja, det er dejligt. Alt er lukket, det vil sige, at der er bare ikke noget. Det er jo ikke en stor by. Nej, vi ligger sådan lige i udkanten af en by, men vi skal jo ikke ned i byen. Nej, det skal vi ikke. Bare slappe af. Ja. God kaffe. Ja, det er den sidste overnatning i Norge. Ja, det er det. Så kører vi mod sydligere himmelstrøg i morgen. Ja. Jeg vil sige, at vejret har jo været fint, siden vi spiste frokost. Ja, det er blevet gradvist bedre. Ikke? Ja. Nu er vi oppe på en 20-21 grader. Der er noget blå himmel derovre. Ja. Så det er så rigtig fint. Det kan vi ikke klage ret meget. Det gør vi heller ikke. Nej. Det var værre, hvis vi skulle have været den anden vej. Det blev mere og mere regnsid. Ja. Det er fint nok. Man kan så sige, at de her veje her, de hurtige veje, er knap så interessante at kigge på. Men i dag er også Jeg synes, at det har været fint nok. Ja, men i dag er også den vej, vi skal længst jo. Vi skulle køre 310 km eller sådan noget der. Jeg ved ikke, hvor meget vi har kørt, men det må vi se senere. Ja. Og vi bor på nummer 122. Det er et stort og rummeligt værelse. Nu har jeg lige hængt jakkerne op. Jeg kan godt forstå, at det tog dem lidt længere tid at få gjort rent, for det er da et stort værelse. Ja, og her ud af badeværelset. Farlig fint. Det er sådan en. Det er sådan gennemsigtig, halvgennemsigtig dørskat. Ja, så kan du ikke. Folk sætter det ind og krummer ryg. Eller når du tænder lyset i nat, så kan jeg se, at du er på toilettet. Det er jo det. Ja. Nå, men det var fint. Hvad måtte vi vente en times tid? Ja. Vi har også bare siddet og hygget lidt. Jeg har bare siddet vi fik en kop kaffe. Det gjorde vi. Og du er ude at lave spor og sådan noget? Ja. Vi skal også bruge tiden. Ja. Velkommen til. Tak. Hvad så, skat? Så er det blevet til aftensmad. Det er dagens ret. Kalkunfrikassé med ris til. Ja. Og hjemmebagt nøddebrød. Ja.
ser rigtig lækkert ud. Og du får en rødås i bag. Ja. Og jeg får en alkoholfri, og det er altså nødt til at sige, det er de gode til. Det kan det altså. Der er altid en 3-4 forskellige slags på menukortet. Det kan godt lære noget af hjemme i Odense. Ja, det kan de. Og det er altid sådan noget Heineken eller sådan noget. Jeg gider ikke drikke det. Stop jer selv. Velbekomme, skat. Tak, og lige måde. Tak. Det er da meget hyggeligt her, skat. Ja. Så får vi lige en kop aftenskaffe, inden vi går ud og laver aftenfilm. Ja. Og gør færdig. Ej, det har sgu været en fin køredag i dag, synes jeg. Ja. Den startede sådan lidt godt ud, men det blev bedre, sådan, da vi nåede et stykke dernede. Ja. Jeg synes, det har været helt vildt fedt. Jeg har ikke mærket, at jeg har kørt 310 km. Nej, det har også været nogle gode veje. Det har det. Må man sige. Ja, det har det. Ja. Gode brede og flydende trafik og ikke rigtig andet. Et par springende formænd. Ja. Sådan der. Og så i morgen der kører vi ud af Norge. Og ind i Sverige. Og ud af Sverige. Og ind i Norge. Og ud af Norge. Og ind i Sverige. Ja. Alla. Ja. Ja. Hvis ellers det lykkes, det vi har planlagt. Ja. Ja, nu må vi se. Vi glæder os til i morgen. Ja. Vi vil sige tak for i dag, og så ses vi i morgen. Ja, tak for i dag. Og sov godt. Så stop dog.